Jeg skulle rette det brev, jeg havde skrevet til romanen Stillemanden. Og den første fejl, det her, hvor der står for min i et ord, og det skal bare være 2 ord her. Sådan der. Den næste fejl er her, hvor der står retfærdiggøre eller, og der skal være et komma. Og så er der familierne, som skal være at formidle. Sådan der. Her, der ved jeres liv, der ved jeg ikke, om det er fordi, jeg formulerede det forkert, men jeg tror, jeg vil slette hele, og så i stedet bare skrive, og I havde jeres liv foran jer. Og om det var fordi, jeg var jaloux på, så er det dit og Martins forhold i stedet sådan her. Og så har jeg alle de her mænder, har en idé om, at det er fordi, at jeg starter med mænd alt for meget. Så der skal jeg bare finde på et andet ord at starte med. Og i den der virker vel, der ved jeg ikke, om det er tiden, der er forkert, men jeg tror måske, jeg skulle virker ville. Ja, det håber jeg havde skrevet. Sådan der. Og den sidste fejl, der skal ikke være komma hernede. Sådan der. Yes, det var det.